Yes. Nu, mit navn er Jakob, og jeg vil gerne forklare de to opgaver, som jeg har fået uddelt af min gode lærer, matematiklærer og klasselærer, Eli Karaman. Yes. Så jeg vil lige starte ud med at læse de to forskellige opgaver. Men først vil jeg starte med at løse opgave 5, efter jeg har læst den op. Yes. Herunder er vist to ensvinklede trekanter. Bestem A1, B1 og AC. Yes. Nu hvor vi er her. Yes. BC for den store trekant. Altså den her. Og BC for den lille trekant. Den her. Så når jeg siger BC for den store trekant divideret med BC for den lille, er det fordi vi skal finde forholdet. Det er jo simpelt, der er kun et forhold i en ensvinklet trekant, så derfor har vi valgt at dividere de to fysiske sider, som er BC og BC, begge trekanter, altså 6 divideret med 5, da det giver 1,2. Okay. Så lad os komme i gang med at regne det ud. Nu hvor vi har fundet forholdet, kan vi nemlig regne den liggende side. Og som kaldt på et andet ord, det modstående. Yes. AC for denne lille trekant. Yes, AC som er nederst. Og AC for den store trekant. Yes. Og den AC for den store trekant har vi allerede. Så det jeg prøver at forklare ud af det jeg har skrevet er, AC for den lille trekant er lige med AC for den store trekant divideret med forholdet mellem de to trekanter. Så det jeg gør nu er at dividere de to forhold, det ene forhold med AC store trekant, og det er jo 8 divideret med 1,2, som giver 6,6. Derfor er 6,6 svaret. 6,6 er AC for den lille trekant. Nu vil jeg komme til det næste. Find BA for den store trekant. BA for den store trekant divideret med BA for den lille trekant. Yes, og det er jo det er jo for at kunne finde, hvad hedder det, BC hedder det. Sorry. Yes, så fortsætter vi endelig. Det er jo 6,5, eller 6 divideret med 5, er lige med 1,2. Ligesom nu vil jeg forklare nu hvor vi har forholdet, vil jeg forklare formlen for at finde den hosliggende side, som også kaldes katetet. BA for den store trekant er lige med BA for den lille trekant gange forholdet mellem de to trekanter. Og det er jo det, som jeg prøver at forklare nu, at i stedet for at dividere, så ganger man. BA for den lille trekant er 3 gange 1,2, og det giver 3,6. 3,6 er BA for den store trekant. Nu vil jeg hoppe lidt længere ned på figuren på opgave 6, og nu vil jeg gerne forklare, hvad opgave 6 går ud på. På figuren er ABC og ADC ensvinklet, og det oplyses at AC er 12, AB er 7,6, ED er 5,7 og CD er 4,5. Find derefter BD og AE. Og som sagt, det har jeg nu. Yes. Altså BD det er 2,81 og AE 5,71. Yes. Jeg fandt svaret ved at dele trekanten op i to dele. Som I kan se er der en streg inde i den store trekant. Det jeg gjorde var at finde forholdet mellem de to sammenhængende trekanter, og
derefter dividerede jeg den med den modsatte side. Altså for BD var det 7,6 divideret med 4,5. Det giver 1,6. 4,5 divideret med 1,6 er lige med 2,81. 12 divideret med, og nu er det for AE, 12 divideret med 5,7 er lige med 2,10. Derefter, da jeg havde lavet 2,10, så var det 12 divideret med 2,10. Det giver lige med 5,71. Yes. Det var alt, hvad jeg havde. Tak for at I kiggede med. Og nu retter han lige til. Goodie. Yes, hej.